Det er Bertie the Show. Og vi er på damn. Okay. Sidste gang var det, at vi fik en hel masse svar af hende. Og i dag skal jeg stille hende et nyt spørgsmål. Okay. Bertie. Som vi var inde på før, der var det, at du virkelig meget svarede. Og denne gang har du også bare svaret lidt. Okay. Bertie, hvordan er det at bo i sådan et lille bur 24/7? Jeg spurgte om noget, Bertie. Hvordan er det at bo i et bur 24/7? Bertie er meget stille i det. Jeg spørger dig ligesom om noget. Fint nok. Spørg dig bare om et nyt spørgsmål. Du findes så fab. Nej, det er ikke det, vi skal fokusere på. Okay, vi skal fokusere på, at det her program faktisk er slut nu. Det er Bertie the Show. Og tak, mister.